Hej, vi synes til Crafty Gaming går, velkommen til en mere video ind fra The Mining Dead. Det er episode 2. Se. I døren server, når vi skal til storbyen. Lag. Jeg begynder snart med noget. Det er idle. Er det storbyen? Nej, det er sgu bare et lager. Er det ikke? What? Der er nogen her. Get wrecked. Det er kendt rigtig lort. Er noget, vi deler. Fremtiden er noget, vi deler. Og det, man deler, er man fælles om. Fælles om at binde landet sammen. Med strøm eller fiberbredbånd. Det giver energi til hele regionen. Men uden en grøn omstilling, så er energi også en trussel mod vores fremtid. Ej. Vi skal være fælles om den omstilling. Fuck, jeg havde reklamer. History.
Jeg troede, det var storbyen, det der. Jeg er sgu skuffet. What? Det var noget med stor... Eller var vi i storbyen der før? Det kan jeg sgu ikke huske. Det er nemlig en uge siden, jeg optaget videoen. Men jeg begynder snart med en ny let's play med noget Jurassic Craft. Hvor vi skal bygge sådan... Her er noget by. Er vi i storbyen nu? Start prøveturen i din nye drømmebil på aldcarmarket.dk. Hos os finder du et kæmpe udvalg af brugte biler i særklasse. Alle tidligere leasingbiler i de førende mærker. Book en eller flere prøveture nemt og bekvemt. aldcarmarket. Book prøvetur nu. Den lyd forstår jeg ikke. Jeg ved ikke. Det er sgu da ingen stor by. Er det der en safe zone af en slags? Det tror jeg sgu ikke, eller jeg ved det faktisk ikke. Jeg kommer til at skrige, når vi dør. Okay, nej, jeg kan ikke hoppe derovre. Au.
Jeg vil godt i en syg PvP-fight. Hvad fuck er det? Solceller. Det ser ud til, at han har været her i noget tid. Jeg er faktisk gang med at se en serie, som der hedder The 100. Det er faktisk en rigtig god serie. Jeg synes, at jeg faktisk skal få fat i den og se den. Men fordi jeg synes, den er ret god.
Nå. Hvordan har jeg haft det i dag? Det er weekend nu jo. Der var jeg her. Der er kraftet med en vej. Jeg følger bare den her vej. Der er noget strømkabel her. Som vi køber. Hvis du... Nå, det... Det var sjovt at komme ind i en kæmpe by. Der var pp. Skyde. Sådan en bil, ja. Wow. Har jeg ikke næsten lige været her? Hvad fuck er det? Her tror jeg. Så. Her.
Det er motorvej, er det ikke en motorvej? Oh yeah, it is. A big highway. Hvor de her, de fører hen? De bliver sådan store byer. Men det er rigtig farligt at være ude på dem. Fordi man kan blive skudt, når som helst. Men den risk tager jeg. Up. Her må det være nogle spillere.
noget her plejer at være. Der er fra en stor by, hvis det er realistisk. Vi ses i næste episode YouTube. Hej hej.